Hvorfor har det så stor betydning med en officiel flagdag for Færøerne og Grønland? Jamen, jeg synes jo, at flaget er jo symbolet. Flaget er jo symbolet på vores nationalitet, og det, at vi nu i rigsfællesskabet flager med det grønlandske og det færøske flag den 21. juni og 29. juni, det er jo et signal om samhørighed, men også et signal om respekt for forskellighed. Så jeg synes, det er et vigtigt og stærkt symbol. Hvorfor har I valgt den 29. juli? Der er nogen, der har fået frem, altså den officielle flagdag på Færøerne den 25. april. Hvorfor ikke 25. Men det er jeg fuldstændig opmærksom på, at det forholder sig sådan, men altså i min optik, så er det nu Ólavsøka, som er færøske nationaldag, og det er jo ikke sådan, at jeg har foretaget en formel høring i det færøske politiske system, men jeg har da talt med mange gode mennesker, jeg kender, og spurgt ind til, hvis vi skal gøre det her, er det så april, eller er det 29. juli? Og der har jeg altså fornemmet, og det synes jeg også, man fornemmer, når man er på Færøerne, at det er den 29. juli. Det er det, der er den helt store færøske dag. Nu er der nogen, der kalder det her for symbolpolitik, for eksempel Tjóðveldi og Magni Arge, som nægter at komme til receptionen i dag. Hvad siger du til den påstand? Jamen, det er jo symbolpolitik i den forstand, at flaget er jo et symbol. Altså, flaget er det stærkeste symbol, vi har på vores nationale identitet. Og det, at vi flager i Danmark med det færøske flag, med det grønlandske flag på henholdsvis den grønlandske og den færøske nationaldag, det er jo et stærkt symbol om respekt for hinanden, samhørighed med respekt for forskellighed. Men så er der også nogle andre, som ligesom anklager Danmark for at sige, at jamen, altså, Færøerne går mere og mere hen imod løsrivelse, og nu ser Danmark, at Færøerne må ikke glippe også af handel, og derfor må man ligesom lige med riget sammen igen. Hvad siger du til de påstande? Jamen, det er sådan set helt uenig i, fordi hvis det var sådan, det forholdt, så skulle vi jo nærmest insistere på, at der skulle flages med Dannebrog, ikke? Og prøve, om vi ikke også kunne få et par Dannebrogsflag op og hænge på nogle færøske flagstikker. Så for mig er det sådan set det modsatte. Altså, da det færøske flag i sin tid blev designet, der var det svært at få det anerkendt i Danmark, og nu er vi altså rykket os derhen, hvor vi flager med det færøske flag på officielle danske flagstange. Det er for mig et udtryk for en udvikling i rigsfællesskabet. En stærk forståelse for, at ja, vi er et rigsfællesskab, men det er præget af forskellighed. Der er 3 nationaliteter, den grønlandske, den færøske, den danske. Vi hænger sammen i en familie, der skal være plads til os alle sammen. Vi skal respektere hinanden. Det er det udtrykker for mig.